så er vi tanket op, i hvert fald på kildevand indtil videre. Og det her afsnit, det er en løftet pegefinger til dig derude, som iværksætter skråstreg selvstændig erhvervsdrivende. Men det er også en reminder til mig selv, netop som iværksætter og selvstændig erhvervsdrivende. Det der med, at man skal altså huske løbende at tjekke sine indkøbspriser. Og de her kildevand er et rigtig godt eksempel på det her. Og nu får du lige en kort historie. Jeg købte oprindeligt kildevand her til Media Mouse i det, der hed Metro, som lå i Glostrup. Og hvis du ikke ved, hvad Metro var, så er en kort historie omkring det. Metro var et stort indkøbscenter for erhvervsdrivende. Man skulle altså have et CVR-nummer og være momsregistreret, for at man kunne få lov til at få et metrokort, altså et fysisk plastikkort, som man så brugte til at handle med i Metro. Metro begyndte sådan gradvist at åbne mere og mere op for, at privatpersoner også kunne komme ind. Jeg kan huske, at der var på et tidspunkt, de begyndte at komme med sådan nogle papkort, hvor man fik sådan en ark med 10 kort på, eller sådan noget, som man så kunne give ud til venner og familie. Og sådan noget. Og på bagsiden af det kort stod der så, at der var nogle helt specifikke tidspunkter eller højtider, hvor man måtte bruge det her kort. Det kunne fx være i forbindelse med påsken eller et eller andet. Så måtte man så komme ud i Metro x antal dage med det her kort, og så kunne købe derude, selvom man var privatperson. Så blev det lidt mere til lige pludselig, jamen, så måtte man godt handle som privatperson i Metro i weekenden. Og selvfølgelig, man skulle betale moms, i og med at man ikke var momsregistreret, så kunne man jo ikke løfte momsen af. Men bottom line er, privatpersoner kom mere og mere derud. Og til sidst åbnede de op for, privatpersoner må bare handle her. Og det er, eller var helt klart et symptom på, at Metro var jo presset på sine priser fra alle mulige andre, og nethandel og alt muligt andet. Altså, da Metro startede i sin tid, der var det jo sådan et sted, hvor at skulle man have kontorartikler og alt muligt andet til en lille virksomhed som min, altså Media Mouse, runder jo snart 21 år. Altså, dengang, da jeg startede Media Mouse, var der sgu dårligt nok noget, der mindede om internethandel. Og ja, dengang, der købte man jo så, i mit tilfælde i hvert fald, ud i Metro og købte alt fra papirhåndklæder til netop kuglepenne, blok, lamineringslommer, alt hvad man skulle bruge af kontorartikler og sådan noget, og netop også kunne købe ind sådan i store mængder af kildevand og ups. Nej, der kunne man købe ind af store mængder af kaffe og kildevand og alt sådan noget derude. Men Metro ender jo så med at lukke og slukke, og det, jeg tror, det er en 7-8 år siden, eller sådan noget. Og det var også ens betydende med, at det der med blandt andet at købe kildevand derude, det kunne jeg jo så godt skyde en hvid pil efter. Fordi normalt havde jeg jo gjort det sådan, at når jeg alligevel skulle ud til en af vores kunder, som lå i Glostrup Industrikvarteret, eller jeg netop skulle ud og hente nogle kuglepenne, eller et eller andet andet, så købte jeg jo også kildevand. Så jeg var ude i Metro i hvert fald en eller to gange om måneden, så det passede helt perfekt. Men nu var der jo ikke nogen Metro mere. Så derfor så tog jeg så og sagde til en af mine kollegaer op, kan du ikke prøve at undersøge, hvor vi kan købe noget kildevand? Men i og med, at det jo ikke bliver et eller andet sted, hvor jeg kører ud for at hente alt muligt andet, så bliver det nødt til at være et sted, som kan levere til os. Så det er ikke noget, vi skal koncentrere os om og skulle ud og hente de der ting. Så find et andet sted, hvor vi kan købe det og få leveret til os. Og dengang betalte vi noget, der lignede 2 kroner for en halv liter kildevandsflaske. Så kom der selvfølgelig pant oveni. Og den der detalje med, at jeg skulle ud og hente det. Men min kollega fandt et eller andet sted, hvor vi kunne få dem til, jeg mener også, det var sådan noget 2 kroner eller 2,2 kroner eller sådan noget. Og så skulle vi betale et lille beløb for at få leveret dem. Jeg mener, det var omkring 300 kroner eller sådan noget for en levering. Og det var ligegyldigt, om vi købte bare en enkelt lille ramme, eller om vi altså købte en halv palle fuld, så var det stadig de der 300 kroner eller et eller andet for at få leveret det. Og det synes jeg egentlig var fint nok, set i lyset af den mængde kildevand, som vi brugte, og navnet det der, så kunne vi jo bare sørge for at købe en større mængde kildevand ad gangen. Så det var jo helt fint. Og siden da har det kørt sådan, og det er ikke noget, jeg har tænkt over. Når vi har fået en faktura på kildevanden, så er det røget direkte til vores bogholder, som bare har sørget for at betale den der faktura. Det var så først her, i forbindelse med, at vi var løbet tør for kildevand, fordi vi lige har misplanlagt lidt vores indkøb. Og der er en anden historie omkring det, det kan du få bagefter. Men det er ens betydet med, at vi står så lige pludselig og mangler noget kildevand. Så jeg er alligevel oppe i vores lokale Kvickly og skal handle ind. Jeg siger så til de andre, at jeg tager bare nogle kildevand med deroppefra. De har med garanti eller andet, så må vi købe en lille stak. Jeg kunne købe en pakke med 6 kildevand i til 11 kroner
og 95 øre. Det giver jo så et stykke pris på lidt under 2 kroner. Det blev jeg lidt overrasket over. Jeg var sådan lidt, okay, er der tilbud ved de her, eller står jeg og kigger på det forkerte skilt i forhold til rammerne, eller hvad er det for noget? Nej, den var god nok. Lidt under 2 kroner, og der var ikke noget tilbud på. Jeg kommer så tilbage til og siger til min kollega, som oprindeligt arrangerede det der kildevand, sådan noget, gider du ikke lige at prøve at tjekke op på, hvor meget vi egentlig betaler for det der kildevand, fordi at det, altså det kan godt være, at det er mig, der er så fejl, men jeg synes, det virker meget, meget billigt, Kvickly har dem til det der under 2 kroner, men gider ikke at tjekke op på det. Og min kollega, hun tjekker så op på det, og så fortæller hun mig så, at hun måtte lige triple tjekke de priser, vi havde for det der kildevandsfirma nu. Fordi det viser sig, at de langsomt, ligesom alle andre, og jeg har snakket om det før i et af mine tidligere afsnit, man skal selvfølgelig sørge for at regulere ens priser op, så de ligesom følger med prisudviklingen i markedet. Det havde den der kildevandsleverandør så ikke. Jo, de havde reguleret deres priser, men det var ikke bare i forhold til markedet. De havde eddermame rampet priserne deroppe af. Vi var oppe på at betale 5 kroner og 91 øre per flaske kildevand. Og dertil kom så de der omkring 300 kroner i levering. Og det har vi altså gjort i ret mange år. I hvert fald de 2 år tilbage, hun kunne sidde og give. Der har vi altså været helt op på at klokke over en 5'er i pris, og priserne var stadig rampet opad. Det synes jeg er rimelig vildt set i lyset af, at produktet altså er fuldstændig det samme. Der er ikke nogen forskel. Det er fuldstændig de samme flasker kildevand. Det eneste er forskellen i forhold til dengang, vi handlede i Metro, vel at mærke, det er, at det her det er 0,3 liter. Og som du sagde, jeg stod lige, jeg skulle kigge, 0,3 liter. Dengang, der var det 0,5 liters, jeg købte til det der omkring 2 kroner flasken. Men selvfølgelig, priserne udvikler sig alt muligt andet. Men ikke desto mindre. Der er dæmme forskel på, at det her, det er 0,3 liters, som jeg i Kvickly kan købe under 2 kroner. Og hos de der kildevandspushere, som vi ellers har brugt i rigtig mange år, der er det fuldstændig samme flaske. Altså også en 0,3 liter. Og det er også Aquador. Fuldstændig det samme. Der betaler vi altså over 5 kroner flasken. Vi er tæt på 6 kroner flasken nu. Plus levering. Det var sådan noget andet, hvis leveringen var med i prisen. Så kunne vi begynde at diskutere, at sige, okay, fair nok. Men det her, det var så det der, ja, du skal sørge for løbende at tjekke op på din indkøbspriser, fordi en ting er, at prisen stiger lidt løbende. Det gør det jo også her i MediaMouse. Altså, hvis man køber tryksager og sådan noget også, og man kigger på, hvad man gav for dem i 2012, jamen så i dag vil de mere specielle ting koste lidt mere, fordi at vores råmaterialer koster mere i indkøb, så vores salgspriser er også derefter. Men det der med, at ens pris lige pludselig går fra, at kildevanden den er ikke bare blevet dobbelt så dyr, den er tæt på at være 3 gange så dyr i forhold til, da man startede, og navnlig i forhold til, hvad markedet ellers dikterer, fordi igen, det her er jo ikke et eller andet specielt produkt, der er ikke en eller anden speciel viden i det og sådan noget. Plus også den detalje, som jeg sagde før, leveringen er ikke engang med i den pris, vi betaler hos det der kildevandsfirma. Så det her, det er jo helt fuldstændig skævret. Det er jo ens betydet med, at jamen fremadrettet, så indtil videre, så henter vi da bare vores kildevand i Kvickly. Det giver jo meget god mening. Men det kan jo navnligt sagtens være, hvis vi kigger ud på markedet og bare lige giver os 5 minutter til at undersøge det en gang til, så kan vi nok finde en anden kildevandsleverandør, som måske kan levere det lidt billigere end det der. Det kan også være, at de leverer det lidt dyrere end det der. Men så er det måske inklusiv levering. Det er jo ikke til at vide, men vi har jo begået den fejl, at vi her de sidste 6-7 år har brugt den samme leverandør og bare blindt godkendt deres fakturer og ikke lagt mærke til, at de altså bare har skruet prisen voldsomt deroppe af. Nå, hvorfor er det så overhovedet egentlig, at vi kokser lidt i vores indkøb af kildevand og sådan noget? Det er, som jeg også faktisk sagde i det afsnit, som jeg lavede lige op til jul, det derop. Det er, at det er rigtig spændende år, vi er gået ind i. Vi er i gang med noget super spændende her i MediaMouse. Og det er også ens betydet med, at vi knokler som hjernedødt åndssvage. Jeg har virkelig, virkelig travlt i øjeblikket. Og det er også derfor, der ikke kommer så mange afsnit af min vlog, som der plejer at gøre.
det er mere mit R2-D2-byggeri, der bliver updates på løbende. Men ja, nu er der jo kommet så et afsnit af min vlog. Men som sagt, vi er i gang med noget rigtig spændende. Og det kræver også bare, at jeg virkelig knokler sindssygt hårdt på. Og det samme gælder mine kollegaer, der bliver altså arbejdet hårdt i øjeblikket. Og så er det altså lige pludselig alt sådan noget der kok, som jeg lige at sørge for at bestille noget kildevand og sådan noget. Men ja, jeg holder dig opdateret. Det er som sagt, bliver rigtig, rigtig spændende fremadrettet. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for, at du kiggede med.